Pixie-udgave af læremateriale til indfødsretsprøven. Denne her video er nummer 2 i kapitel 4, det danske velfærdssamfund. Den danske økonomi. Landbruget var indtil 1960 det største erhverv i Danmark. I slutningen af 1800-tallet arbejdede størstedelen af befolkningen som bønder. I slutningen af 1800-tallet begyndte industrialiseringen i Danmark, og vi fik de første større virksomheder. Industrien voksede hurtigt, og i 1960 var industrien det vigtigste erhverv. Fra 1970 arbejdede en tredjedel af de beskæftigede i den offentlige sektor. De fleste private virksomheder i Danmark er små eller mellemstore. Der er få store virksomheder, men de er vigtige for dansk økonomi. Meget industri er knyttet til dansk landbrug. Nogle af de store virksomheder, vi har i Danmark, er inden for rederivirksomhed og vindmølleindustri, medicinalindustri og høreapparater. Danmark mangler råvarer, så det har været vigtigt at handle med udlandet. Danmark handler især med EU-landene, Norge og USA. Danmark er medlem af OECD, Organisationen for Økonomisk Samarbejde og Udvikling, og WTO, Verdenshandelsorganisationen. Arbejdsmarkedet. De fleste mænd og kvinder i den erhvervsaktive alder går på arbejde. Antallet af kvinder, der arbejder, er fordoblet de sidste 50 år. I dag er det ca. 75%. Arbejdskraften er godt uddannet, og der er gode muligheder for efteruddannelse. Den danske arbejdsmarkedsmodel. Arbejdsmarkedets parter, altså fagforeninger og arbejdsgiverforeninger, forhandler løn og arbejdsvilkår. Staten blander sig ikke, kun hvis LO og DA ikke kan blive enige. Den danske aftalemodel bygger på tre ting. 1. De fleste lønmodtagere er medlem af en fagforening. 2. De fleste arbejdspladser er dækket af en overenskomst. 3. Trepartsforhandlinger mellem lønmodtagere, arbejdsgivere og staten. Overenskomst. En overenskomst er en aftale om løn og arbejdsvilkår, der dækker flere grupper af arbejdere og arbejdsgivere. Når en overenskomst er aftalt, er der fredspligt. Det betyder, at arbejderne ikke må strejke, og at arbejdsgiverne ikke må lave lockout. Septemberforliget af 1899. Septemberforliget er en aftale mellem arbejdsgivere og arbejdere. Den blev indgået efter en lang arbejdskamp i 1899. Forliget betyder, at DA og LO fremover skal forhandle løn og arbejdsvilkår. Septemberforliget slår fast, at arbejdsgiveren leder og fordeler arbejdet og kan ansætte og afskedige medarbejdere, og at overenskomsten skal overholdes i overenskomstperioden. Mindstelønnen aftales også i overenskomsten. Det er altså ikke staten, der fastlægger mindstelønnen. Arbejdsmarkedet. Omkring 70% af de danske arbejdstagere er medlem af en fagforening. De to største organisationer på arbejdsmarkedet er LO og DA. LO repræsenterer lønmodtagerne og har omkring 1 million medlemmer. DA repræsenterer arbejdsgiverne og organiserer omkring 24.000 virksomheder. Næsten 80% af det danske arbejdsmarked er dækket af overenskomster. Den enkelte lønmodtager
beslutter selv, om han eller hun vil være medlem af en fagforening.